I dag vil jeg tale om julen. Vi nærmer os julen. Jeg taler her den 20. november, så der er kun godt en måned til. Og jeg tager udgangspunkt i, at vi påberåber os at være en kristen nation. Det gør jeg ofte i mine videoer, så jeg perspektiverer lidt i forhold til vores livsstil. Og derfor synes jeg også, det er på sin plads, at når vi glad praktiserer en hedens fest, er det også det, vi er vidne om, at vi gør. Og at vi faktisk har valgt at gøre det. På trods af, at vi kunne undersøge en viden på det her område. Det har jeg først selv gjort senere i livet, hvor jeg selv har fejret jul i mange år. Nu er det jo heldigvis fuldstændig frivilligt, hvordan man vil leve sit liv, så længe man ikke skader andre. Så det her, det er absolut ikke et moralsk opstød, men det er mere en oplysning til dem, som måske tror, de fejrer en kristen tradition, når de hygger sig i julen. Googler man ordet jul, så er det meget, meget enkelt. Der kommer en beskrivelse af, hvad jul betyder. Og det betyder, ordet jul, det har en hedensk oprindelse. Det var en tradition, der blev fejret af de nordiske vikinger, som var asatroende, ligesom en del mennesker begynder at blive i dag, hvor man altså fejrede Thor og Odin fra de gamle myter, og det gør man også i dag i et eller andet omfang. Så det var altså en fejring af genfødslen af en solguden, som nu var tilbage, der hvor omkring den 21. december, hvor vi begynder at få de lysere dage. Så det blev faktisk kaldt Jule, eller Joel, hvordan man egentlig vil udtale det, men det var navnet på tiden mellem den her vintersoltid, den 21. december, og så juleoffringen den 12. januar. Noget, man kaldte Jula blot, og jeg tror ikke, at det nok er så lækkert at snakke om, hvad der foregik der. Det var altså en hedensk tradition, og det fremgår meget tydeligt af de gamle legender, hvordan at der var en juledrik, og de drak sig i hegnet. Det var æde og drikkegilder, som man også kan opleve det i dag, desværre. De fleste af os vil nok forbinde det med Jesu fødsel. Der er mange af os, der har troet, at vi fejrede hans fødsel med associationer fra krybbespil og Jesus barnet og julesange. Et barn er født i Bethlehem, og det sidder masser af mennesker i kirken og synger den ene dag om året, og så ellers juleaften. Nu er der bare det ved det, at Jesus blev ikke født i december måned, hverken den 24., 25. eller 26. eller noget som helst. Men han blev formentlig født i september måned. Og vi er aldrig blevet bedt om i Guds ord, i skriften, at vi skulle mindes hans fødsel. Ikke på noget tidspunkt. Og man kan sige, fair nok, hvis det var en kristen fest, så behøvede man måske ikke at ramme helt plet med datoen. Så kunne det måske være okay at fejre det i december, selvom det er i september. Men det giver ingen mening, fordi det har ikke noget med en kristen fest at gøre. Ja, så som vi gennemgik det før, så var det en hedens fest, som fejrede solguden, og det var et drikkegilde, som det jo også er nu. Julefrokost, der er noget, mange frygter. Julefrokost er et sted, der sker grimme ting, som har påvirkning på masser af menneskers liv, skilsmisser og børn, der har fulde forældre og så videre. Så det er ikke så fedt. Jamen, hvordan er det så blevet til en kristen højtid? Altså, hvordan kan det gå fra ligesom at være en hedensk tradition, og så til det lige pludselig bliver noget, som foregår i kirken? Men det er sådan set meget enkelt, og det har jo sin oprindelse i den katolske kirke, når de indlemmede de her forskellige folkestammer, som kom fra de hedenske kulturer og nationer. Når de blev indlemmet i kirken, så var det ikke sådan bare lige at lave om på alt det. Man lukkede dem sådan set bare ind i kirken,
Og de fik lov til i et eller andet omfang at tage deres guder og ritualer med, som så kirken successivt omdøbte til kristne højtider, så de ligesom lød kristne. Og det engelske ord for jul, det er jo som bekendt Christmas, og stammer fra den katolske kirkes messe, som hedder Christus messe, Kristus messe. Og det betyder faktisk i al sin enkelhed et dødsoffer. Så det har ikke noget med fødsel at gøre, det har noget at gøre med Kristi død, dødsoffer. Så i princippet fejrer man hans død, hver gang man fejrer denne her højtid. Vi kender også udtrykket Merry Christmas, og det betyder jo glædelig jul, tror vi. Men der er det, vi så i virkeligheden siger, glædelig Kristi død. Hvor er vi glade for, at han led og døde. Og det er ikke på den måde med reverence, og bare ligesom man måske kunne gøre i påsken, hvor man fejrer hans død. Men det er altså omgæret med nogle helt andre ting, end det er på det tidspunkt. Så hver gang vi siger glædelig jul, så siger vi glædelig Kristi død. Vi er glade for, vi mundrer over, vi jubler over, at han døde, men vi sætter det ikke i forbindelse med, at han døde for vores skyld, så vi så ligesom kunne blive frelst eller reddet fra evig fortabelse, eller hvad det nu end er, som man kan associere med det. Så det blev altså en munter fest, det bliver en munter fest, det er en munter fest, det er glæde, man giver hinanden gaver, man æder og drikker på godt dansk. Man kan sige, om det egentlig er så smagfuldt, eller om det egentlig ikke er ret usmageligt, at man fylder sig og fester over en død og giver hinanden gaver, og endnu slæber træer hjem i sit hjem, og pynter op på alle mulige måder. Det er sådan set ikke, der er sådan set slet ikke noget at fejre i virkeligheden. Og så kan jeg jo ikke lade være med også at bare komme ind på det her elskede for mange mennesker stedsegrønne træ, som bliver hentet ind fra skoven af. Det var et symbol, et frugtbarhedssymbol, et symbol på selve livet, og er et falderssymbol. Et faldisk frugtbarhedssymbol. Så når man tager det her træ ind i stuen, så tilbeder man et falderssymbol og en frugtbarhedsgud i virkeligheden. Og det er der også noget, som masser af okkulte mennesker benytter sig af. Og der er jo den her farven rød og den røde kristørn, som er et symbol på noget så, hvad skal man nærmest sige, bizart, som denne her himmeldronningens menstruationsblod. Det var primitive kulturer også, så man havde nogle symboler ud fra de ting. Og det blev også brugt, de her grene, til at lave tryllestave efter alle kunstens regler. Går vi til Bibelen, så kan vi tage et vers fra Jeremias 10, hvor der netop står det her med, lær ikke af folkene, frygt ikke himmeltegnene. Dem frygter folkene, men folkenes skikke er tomme. De fælder et træ i skoven, håndværkeren bearbejder det med øksen, han smykker det med sølv og guld, han fæstner det med søm og hammer, så det ikke vakler. Så det er en fuldstændig beskrivelse af juletræet. Hedningerne, de troede, at de her bær, også ikke bare de røde, som symboliserede menstruationsblodet, men de symboliserer de hvide mistelbær, som solgudens sæd. Så det har noget med frugtbarhed at gøre. Så både kristjørnen, den røde kristjørn, og misteltenen, det blev ophængt i døråbningerne af både almindelige hjem og af templerne, for at nedkalde den her frugtbarhedskraft hos dem, der stod under grenene og kyssede hinanden. Når de kyssede hinanden, så symboliserede det, at de fik gudens og gudindens ånder til at trænge ind i dem. Det er bare sådan, det er.
Det er ikke noget, jeg har lyst til at fejre. Så der er altså absolut intet belæg for at fejre julen som en kristen højtid. Den eneste skulle være, at vi som protestanter havde overtaget katolicismens messe, men det har vi jo netop ikke gjort i den danske folkekirke, og det har jo intet med kirke at gøre. Jeg synes også lige, det skal med, og jeg synes det også, det er bemærkelsesværdigt, at den danske konge, Christian den 5., helt i 1680'erne, han indførte faktisk en lov om, at al letfærdig og forarvelig legen om jul, det bør alvorligt at straffes. Så han forbød julen på det her tidspunkt, men det er så efterfølgende selvfølgelig blevet indført igen som en kristen helligdag. Så hvis du er sandhedssøgende, ligesom jeg er, så kan jeg anbefale dig at studere det her emne mere. Jeg har kun lige skrabet overfladen her i dag. Tak fordi du lyttede med.